Mit navn det er Flemming Hansen. Jeg driver i dag virksomheden Emil Hansen og Søn. Netop nu har vi fået forhandling af et meget kendt dansk produkt, nemlig Per Borup Design, som laver lækre smykker i sølv og guld. Vi har et stort udvalg af ure fra firmaer som Behring, Certina, Tag Heuer. Senest en stor afdeling med Jaguar-ure. Vi har to uremager, der sidder på værkstedet. Folk kommer ind med alt lige fra et stueur, der skal repareres, til et lille armbåndsur. Så vi servicerer